Godt. Hvis du bare lige starter med at lægge dine ben herop. Så fint. Ryk om lige lidt ud. Er det okay? Ja. Godt. Så skal du lige have numsen lidt længere mod mig, Johanna. Har du prøvet det før? Nej. Nej, okay. Du skal bare lige trække vejret dybt ned i maven. Og så indfør nu, hvis du er klar. Så er det overstået. Alt så ud, som det skal være, så der er ikke noget. Hej. Hej. Undskyld, jeg lige forstyrrer. Prøv at det er mit vaginalspekulum. Det er bare blevet væk. Så kan du det? Ja, selvfølgelig. Ja, fedt. Tak skal du have. Var det Zumba i går? Ja. Var det fedt? Ja, det var super godt. Bare sådan stramme op, du ved. Så er man i gang. Ja, så er det ja. det. Lidt ikke? Det kan jeg godt forstå. Jeg tager med næste gang, der tænker jeg. Ja, det kunne være gøre det sammen. hyggeligt. Ja. Det er hyggeligt. Må jeg godt samle benene? Ja, selvfølgelig. Det gør du bare. Okay, godt. Vi ses. senere. Yes. Hej. Hej. Hej, Sandra. Ved du hvad, det må du altså lige undskylde, ikke? Det er så fint. Det er godt. Nå, hvordan har du det? Jeg har det fint. Du har det fint? Jeg sveder fucking meget. Du sveder? Ja. Er du lidt nervøs? Det ved jeg ikke. Jeg sveder bare. Ja. Jeg sveder bare fucking meget. Ja. Prøv at det er helt normalt at være nervøs, ikke? Okay. Du kommer ikke til at mærke så meget. Det meste, du kan mærke, det er faktisk, at metallet det er en lille bitte smule køligt. Luksus. Ja, okay. Jeg skal lige spørge, inden vi går i gang. Skal vi så lige tjekke for kønssygdomme med det samme? Altså, nej, det behøver vi ikke, men... Nej. Altså, er der nogen, man kan få, hvor man ikke sådan... Ja. Hej. Så er dig. Ja, så er det mig. Ej, hvad hedder det? Connie, hun stak lige hovedet ind og sagde, det ring på børnehaven. Så jeg ved ikke, om du skal... Altså, gider du... Ja, det kan jeg godt. Prøv at, Sandra, det er okay, hvis Charlotte hun lige overtager? I don't care. Okay, Ja, så fint. det er godt. Tusind tak. Selv tak. Ja, det er godt. Godt. Hej. Hej. Jeg hedder Charlotte. Fik Annette fortalt dig, hvad det går ud på? Altså, ja, hun sagde, at det ikke gør ondt, og det bare vil blive sådan lidt koldt eller sådan noget. Ja, lige præcis. Du skal bare slappe af og trække vejret dybt. Yes, jeg indsætter det nu. Okay, fuck, det er klamt. Det er så fint. Hvor fuck er hun? Er du døv, eller hvad? Hvor fuck er den lortekælling? Hej. Smadre den kælling. Sorry. Men ærligt, hvad fuck er det, der sker? Hvorfor er jeg gravid? Ja tak, det ved jeg sgu da godt, moster. Fedt. Jeg har jo ikke bollet nogen, vel? Jeg er altså heller ikke... Se! Og der er ingen læger, der kan forklare mig, hvad fuck det er, der foregår. Så den bitch til gynekolog har gjort noget sygt ved os. Tag det nu roligt. Tag det nu. Ikke. Må jeg ikke lige sige noget? Der er brug for dig på stue 3. Hvor er den? Ja, hvor landte den henne? Det ved jeg ikke. Hvor landte den henne? Jeg skød den bare væk. Jamen find det! Jamen hvor? Det ved jeg ikke. Find det! Nej, okay. Bare lad det ligge. Vi finder senere. Okay. Arbejde.
kraftedeme løgn. Hold kæft. Ærligt, jeg dræber hende. Slap af. Bare en fucking luder. Så var helt fucked, jo. Så det er for sent nu. Det er jo for sent. Det er for sent for mig, og det er for sent for dig. Hvor går du hende? Skal vi have det? Ja, fanden. Nu skal vi have børnene. Så er det ude af vores verden, så er det ude af vores problemer. Hvor fuck er hun? Jeg er så klar til at ribe de her bitches, for du ved, at mine piger kommer, og det giver stitches. Gamer niggas hver dag. Vi er all about the business, have de niggas tilbage. Han løber efter mig som fælles bitch. For helvede, vi vil bare gerne vide, hvem faren er. Dum kælling. Det er Flemming. Flemming. Hvad fuck er Flemming? Hvad? Det er dejligt her. Du bor med dine forældre måske? Nej. Charlotte. Jeg ved ikke, om vi skal smadre hende. Jeg har fucking meget lyst til at smadre hende. Har du lyst til at smadre hende? Nej. Flemming. Kom. Vil du ikke lige tage den? Tag den for helvede. Hvad fuck laver du, din lille solbrud? Nakket min bil, mand. Ja, bare læg på. Sandra, jeg skal den tilbage nu. Hallo? Jeg skal fucking bruge den, mand. Hvad er galt med dig? Læg på, mand.
kraftedeme aldrig nogen, der er der for dig, når du har brug for det. Hej. Er du Flemming? Ja, jeg skal lige... Den er sådan lidt besværlig, den her. Skal den bare have sådan en lille gå der. Så. Er du Hej. Flemming? Ja. Kender du Charlotte Agergaard? Du vender mig ind på Facebook. Kender du Charlotte Agergaard? Altså, ja. Har du knippet hende? Nej. Eller hvad? Eller... Nej, jeg blev bare lidt forvirret. Du skal ikke lyve over for mig. Du skal ikke. Ja, altså, jeg... Har du knippet hende? Nej. Hvad har du lavet? Det er altså ikke, som det ser ud. Hvor fanden er der lige pludselig så mange nonner i den her by? Jeg kan så godt forklare det. Det er bare fordi, jeg... Er der så meget at forklare? Det er sådan en fejl. Du afleverer dragten lige nu og her. Men her... Og det kan godt gå lidt tjept. Så mangler du bare korset. Altså, jeg har lavet lidt te, hvis det er. Og så, jeg har noget tøj også, hvis det er. Nogle gamle band-shirts. Du kan få mine Beastie Boys. Så kan I også se min salamander, Rico. Han er ved at skifte ham nu. Ja. Og så er det bare lige ned. Ja. Og så til venstre nede for enden. Bad bitches kommer ind. Tyv på min liste, det er en ting. Alle bad bitches kommer ind. Alle bad bitches, der vil vinde. Er du okay? Efter alt det der? Ja. Ja. Okay. Så vi lavede alligevel ikke andet end at bare sidde i sådan et forsamlingshus i Borgs og bare stene. Jeg har kommet noget, der Ærligt, den her te her, den smager så meget røv. Ah, Den smager røv. det gør den da i hvert fald Jo, ikke. det gør den virkelig. Jeg kan også lige ud og prøve at finde noget, der kan gøre den lidt federe. Så er det vel ikke, fordi den smager dårligt. Er det både kommet havreflager i, og der er også noget kokosnødolie? Ja.
på en måde. Nej. Er den kedelig? Nej, den er så dejlig. Jeg kan sagtens på, jeg har sådan noget mikrofonologi. Og hvis man blander det med sådan, det er sådan en gammel. Er du okay? Pakker din også? Og mærk. Fuck, det er mærkeligt. Det sparket lige på samme tid. Kan de sgu da ikke. Så kan de bare sådan... sådan noget. Mm. Flemming? Nu er altså kommet noget Bourgogne i. Det giver det sådan en lille syrlig smag. Ved du, hvem det er der? Ja, det er... altså, det er Flemming. Flimse. Har han knaldet Charlotte? Altså Agergaard, eller hvad? Agergaard. Det er hans bror. Altså, det er hans søster. Så det... Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad de render og laver, men jeg kunne da ikke forestille mig, at det er sådan noget, vi er ude i. Vil du prøve? Fordi... Prøv lige at lukke øjnene. Så er det kun én Flemming, det kan være. Fordi der var 3. Ikke? Der var 3, og så... Og så 1, og så... Sandra? Ja. Vil du lige... Nu, Nej, jeg gider ikke have noget af det lort. Tak for i dag. Ja, tak for... Så håber jeg, I... Skal du noget tøj? Hej, Sandra. Hej. Skal I så ud og finde faren? Eller har I en ude? Hvad fuck, mand? Ser lige, hvad det drejer sig om. Er han ikke bare lidt sur? Fucking svin, mand! Sandra, kan du ikke lide... Den har kraftedme taget bilen. Jamen, jeg tænker bare, om du... Hvordan kommer vi nu hen til Flemming, var? Jeg har sådan en Christiania-cykel der. Jeg tror altså sagtens, I kan være der. Altså, Vil du gerne køre os? altså vi kan køre nu, hvis det er. Der er lidt tæpper til jer og sådan. Jo, tak. Det er virkelig sødt af dig. Tak. Ja, og lidt forsigtigt, Sandra. Den er lidt slidt i bunden. Hey, stop, Flemming. Kør lige derind. Det er Dennis' bil. Hold lige ind der. Den skal vi snakke. Har de fået knippet dig ud af nogle problemer, hvad søs? Jeg vil bare spørge dig, om vi ikke lige må låne bilen. Bare lige 2 dage. Så kommer jeg. Skal vi ikke have det der coke? Coke? Ja. Skal jeg så ikke lige smide en Hawaii-pizza oveni?
Det er ekstra topping. Ja, det er præcis. Den er fucking just eat, eller hvad? Nej. Vi behøver ikke nogen pizza. Ingen pizza. Heller ikke her, men det er lige meget. Dennis, bare i 2 dage. 2 dage, okay. Ja, og så kommer jeg ikke tilbage igen. Du er alene, Sander. Stakkels Sander. Hvor skal du være sådan? Du er en idiot, du. Du står fandme fuck mig, der ikke er nyser ned i min coke, gør du? Er du helt ny, mand? Kom. Du står under. Hvad er det, jeg plejer at sige? Du skal holde vejret, når du er på... Nej. At du ikke... Du skal i hvert fald ikke nys på en anden mands coke. Du skal i hvert fald ikke nys på en anden mands coke. Det skal du ikke. Hey! Fuck mig. Kør for satan! Den vej. Kør, Flemming, kør! Hey! Snydstæk! Jeg er ked af det med din bror, Sandra. Jeg er så fucking ligeglad med, om han er bare en fucking idiot, han er. Den har altid været. Her. Hvad fanden? Hvor fanden har du den fra? Herrens vej er uansagelig. Hold kæft, mand. Fuck, hvor lækkert. Fandme langt til Nordsjælland i den her. Ja, nu er det altså heller ikke det mindste gris i stallen, Sandra. Jeg tror, den er flad i venstre side. Har du brug for en pause? Nej, det er fint. Jeg klarer den. Ej, men det går jo fucking langsomt, det her. Jeg tror altså, du har brug for en... Jeg tror, du har brug for en pause, Flemming. Ja. Hvis lige ved tisse eller et eller andet, så kan vi godt lige finde sted at holde ind. Ja, det gør vi lige det engang. Det er sådan lidt noget sødt stads, men jeg tror også, det er vigtigt lige at... Nej, lige lidt. Må jeg fjerne det? Lige lidt skøjtust. Så er det. Ja, jeg skal lige tisse en tår. Ja. Jeg er tilbage lige om. Fucking lort! Hvad har du tænkt dig at gøre, når vi finder ham? Hvad mener du? Ja, når vi finder faren til barnet. Skal I så bare være en stor, lykkelig familie, som lever i sit hus her? Og laver fucking lortebål. Der er Flemming og Flemming. Jeg tror altså ikke helt, jeg forstår, hvad du mener, Sandra. Måske var det her bare en fucking dårlig idé. Måske vi bare skulle til hjem, og så
ved jeg kraftedeme ikke. Jeg tror, det er det rigtige, vi gør. Så måske så kommer det til at ende godt, og så kan du faktisk få sådan en familie, som du altid har drømt om. Undskyld mig. Hvad fuck ved du om det? Du tror, du ved noget om mig, eller hvad? Du tror, du ved, hvad jeg vil have? Ved du, hvad du er? Du er en af de der, du tror, du er så fucking... Du er så godtroende, mand. Du er sådan en, der bare tror, så ved du det bare. Så ved du bare alting lige pludselig bare, fordi Gud er med dig deroppe, eller hvad? Du ved ikke en fucking skid om mig, så blander fucking udenom. Du er så dum, mand, du er. Ja. Hvem er det, der har spyttet i hendes sylteglas? Jeg tror bare, du skal lade hende være. Prøv at se, hvad jeg fandt. Hvad er det? Knoppers. Det lå lige derovre. Den havde slet ikke åbnet eller noget. Jeg har ikke set sådan en side. Jeg tror, det har været 90'erne eller sådan noget, de lavede dem. Jeg tror aldrig, jeg har smagt sådan en. Har du ikke? Det er jo lidt ligesom de der mælkesnitter og... Hvad hedder de? Fryser du? Nej, kun lidt. Det er okay. Det skal du ikke. En spejderlejr, mand. Halløjsa. Nej. Du skylder mig 700 kroner, din lille fucking... Nu synes jeg lige, vi også lige... Hold kæft! Du skylder mig fucking 700 kroner, din skodskænke, mand! Hvad fuck laver du? Slip! Vi skal nok skaffe de penge. Det har du fuck mig bare love, mand. Du er så latterlig, du er. Hallo, mand. Vi skal nok skaffe dem, siger jeg. I morgen. Fucking street! Fuck ja, jeg er spejderlejr. Okay, der er fri bane. Flemming, du venter derovre med flugtvognen. Johanna, du kommer med mig. Skønner, det har jeg altså ikke lyst til. Altså, det er mega ulovligt. Vi kan ikke bare gå ind og gøre det der. Det er fucking dig, der har fået os i den her lortesituation. Så er det fucking også dig, der skal få os ud af den igen, er du med? Du tager dine nylonstrømper på, og så fucker vi ind og får de 700 kroner, som du fucking skylder. Altså, er det ulovligt? Luk røven, Flemming. Det er det fucking røveri. Hvad laver du, mand? Kom nu op.
stikker 700 kroner. 700 kroner? Ja, for helvede. Jeg har en pistol her. 700 kroner nu. Ved I hvad? I kan få en pølse hver. Kan vi ikke sige det i orden? Det er så fint. Det vil vi gerne. Tak. Tusind tak. Hvad det? For helvede. Fint, så tager vi de fucking pølser. Kan jeg få med fransk hotdog-dressing? Tak. Jeg vil gerne have noget remoulade. Han står lidt og skuler derindefra. Altså ked af, at jeg ikke kan hjælpe jer. Jeg skylder bare selv 42.000. Jeg har en onkel. Han har sådan en delfinfarm over i Moskva. Men han har ikke svaret på mine e-mails, og jeg sætter ham det ene og det andet. Og ja, jeg vil rigtig gerne have hjulpet jer, hvis jeg kunne. Jeg har til gengæld fandt jeg ud af, at ham der, den sidste Flemming, han bor lige nede ved jeg tror det er for enden af Ringvejen. Så jeg kan køre jer derhen, hvis det er. Mm. Altså det kunne jo være, at han kunne. Det vil jeg ikke hjælpe med noget. Hej. Er du Flemming? Måske. Okay, det er fordi, her for 9 måneder siden, så var jeg til gynekolog, og gynekolog hos Charlotte Agergaard. Altså, gynekolog Charlotte? Ja, og så... Nej. Ja. Men jeg skulle snakke med ham. Ja, men han er jo der. Jeg skulle jo sige noget. Nu går vi over. Nu ser på savværket. Jeg har sådan stået en tømmer, jeg troede ligesom... Har du 700 kroner? 700 kroner? Ja. Idiot. Ej, hvor er du god, Sandra. Jeg plejer altid at falde ned inden jeg overhovedet når op til, eller ud på den tredje. Det var den værste bajstand. Skulle det være et lille æble? Eller sådan en blomme? Nej, tak. Nej, de er også lidt små. Altså, man kan jo bortadoptere. Det kender jeg faktisk en del, der har haft meget glæde af.
Jeg tror, det er vist noget med, at man får 130.000 eller sådan noget. Og det er per barn. Så det er 100.000 hver. Og nu har I ordnet det med de 700 kroner. Det er jo lige før, I kunne... Altså, så kan I jo have hver i jeres lejlighed, og jeg ville jo kunne flytte ind. Det skulle gå. Nå. Ja, du må også undskylde. Jeg prøver bare at finde det gode frem, eller... Vi skal nok klare den også to, ikke? Jeg vil altid gerne være der for dig. Sandra? Sandra, hvor skal du hen? Sandra? Så Sandra, hvad er det, der er med dig? Hey. Hvad sker der? Jeg tror, at... Jeg tror måske, min ven er gået. Nej, det kan ikke være nu. Jeg kan også godt hjælpe. Vi må lige på hospitalet. Jeg kan også godt hjælpe. Sandra, vi skal lige på hospitalet nu. Vi tager det bare stille og roligt, ikke? Jeg kan også godt hjælpe. Fuck sake. Fuck nu af med jer. Jeg kan godt klare den selv. Vil du med? Nej, skrid med jer. Sandra. Sandra. Du var også bare Sandra, vi skal på hospitalet nu. Nej, jeg skal ej. Jeg klarer den. Fuck nu af med jer. Kom nu bare, Sandra. Vi skal bare lige ud på en lille gåtur nu, ikke? Der er højst 2 kilometer. Okay. Hvornår kommer lægen? Flemming? Jeg ved det ikke. Han burde være her nu. Flemming? Kommer der noget? Kommer der noget? Der er et eller andet. Jeg kan ikke. Flemming! Det er okay. Det skal nok gå. Vi skal nok klare det. Vi skal nok klare det. Spørg mig om tjenester, hvad fuck tror du selv? Kender ikke dine venner, men hvad fuck tror du selv? Jeg er kommet hertil, og jeg gjort uden held, så hvad fuck tror du selv? Ja, hvad fuck tror du selv? Spørg mig om tjenester, hvad fuck tror du selv? Kender ikke dine venner, men hvad fuck tror du selv? Jeg er kommet hertil, og jeg gjort uden held, så hvad fuck tror du selv? Ja, hvad fuck tror du selv? Startede alene, nu er vi flere, du er en bitch nu. Har ikke brug for mænd, det har aldrig været et issue. Tænder mine smøger, mens jeg er ude efter rushes. Starter på bodega, og det ender ud i moshpits. Sky, se en hjælp, kan ikke finde mig på kommunen. Der er Red Bull nede i hulen, og banditter i saloonen. Tager en dag i gang, og jeg knipper hele ugen. Holder mig så varm ud i kulden. Og min negl giver mærker som en Dolce & Gabbana. Og du ved, jeg laver parter. Spar op, snakker ikke om flu, snakker energi på konto. Så bare spar dig. Tag en høj hæld og spin med dig. Kapper sokker i en tin, puden fyldt med sminkepletter. Så
Kender ikke dine venner, men hvad fuck tror du selv? Jeg er kommet hertil, og jeg har gjort det uden held. Så hvad fuck tror du selv? Ja, hvad fuck tror du selv? Spørg mig om tjenester, hvad fuck tror du selv? Kender ikke dine venner, men hvad fuck tror du selv? Jeg er kommet hertil, og jeg har gjort det uden held. Så hvad fuck tror du selv? Ja, hvad fuck tror du selv?